For godt 5 år siden fandt man ud af på museet, at det var en god idé at få lavet nogle ordentlige vikingedragter til skoletjenesten, så skolebørnene kunne komme ud og blive klædt på som vikinger. Det synes Albanifonden så også var en god idé, at de donerede 65.000 kroner til materialer. Så kom der en annonce i avisen, hvor de søgte nogen, der kunne tænke sig at komme herud og hjælpe med at sy vikingedragter. Og det var vi så en flok, der kom til introduktion i januar måned for lige godt 5 år siden. Vi fandt så ud af, at der var der en hel del, som var interesseret i det her, men at vi var nødt til at dele i 2 hold, fordi der var nogen, der stadig var arbejdsramte. De har så indtil videre siddet tirsdag hver anden aften og syet, og vi andre sidder herude om torsdagen i dagtiden fra kl. 10 til kl. 1 og syr og fortæller folk, hvad vi laver. Vi laver vikingetøj så tæt på originalen, som det kan lade sig gøre i forhold til den smule, man faktisk ved, og den smule, man har fundet. Men vi bruger kun de materialer, vi ved og har fundet, man brugte dengang. Det vil sige, det er uld, det er hør, det er nællestof, det er altså stof lavet af brændenællefibre, en lille smule silke og pels og skind. Det ved vi, de havde på det her tidspunkt. Vi har nogle modeller, hvor vi har fundet nogle stykker og har prøvet at stykke det sammen. Hvor man også har kigget på det, man har fundet i jernalderen i moserne og de allertidligste kirkemalerier. Det her ligger lige midt imellem. Vi maler desværre et moselig, sådan så vi havde en hel dragt, men vi har stykket sammen. Og selvfølgelig kigget på, hvad fagfolkene på Nationalmuseet blandt andet har fundet frem til. Og de udgravninger, der har været blandt andet i Sverige og Norge. Og vores egen udgravning oppe i Mammen oppe ved Viborg. Og ud af dem har vi lavet nogle grundmodeller, som vi så varierer alt efter, hvad vi nu lige synes kunne være sjovt. For selvfølgelig har de ikke været uniformeret. De har været forskellige udgaver, også afhængig af, hvor bredt har de haft mulighed for at væve stoffet. Hvor dyrt har det været, det vil sige, hvor højt oppe har man været i hierarkiet, og også med hensyn til, hvor meget udsmykning og hvilke farver man har brugt. Vi bruger her primært de farver, vi selv finder fra planter ude i området. Vi køber kun 2 farver, det er krabrød og indigo. Man kan godt farve indigofarvet, altså blå, med danskdyrkede planter, men der skal en frygtelig masse planter til, og det har vi ikke mulighed for at skaffe. Så der køber vi indigoen. Og krabroden køber vi også, fordi der skal en større mark til for at kunne skaffe materialer nok til, at vi kan plantefarve. Men ellers så går vi ud og høster forskellige planter og bær og blade og bark af områdets træer og bruger det til at farve med. Vi laver dragter sådan så, vi laver en underkjole, en sæk til både piger og kvinder, fordi børn og voksne havde det samme tøj på. Udover en sæk, som kan være lavet i meget tynd uld, har man fundet ud af, før han troede, men det var hør altid. Men den nyeste viden er, at høren var kun for de fine, for den var ret dyr. Og uden på den, der har pigerne så og kvinderne en sælkjole med en stor skålspænde, eller større og mindre afhængig af, hvor fine de er, og hvor langt ind i vikingetiden det er. Den aller sidste del af vikingetiden kommer der også kjoler med faste ærmer, som altså ikke er så åbne op foran. Det er nok noget påvirkning sydfra eller fra kristendommen. Drenger og mænd, de får et par bukser på. Så har de en skjorte, enten af tynd uld eller af hør, og så har de en kofte, og den kan være forholdsvis kort, eller den kan gå helt ned til midt på skinnebenet. Også igen afhængig af, hvad havde man af materialer.
Så kan det være koldt, så har vi forskellige former for kapper og jakker og kaftaner, som går tværs henover. Men alt det materiale, det er altså lavet i uld eller i hør. Og så en lille smule i den nælledu, jeg omtalte før. Det her, det er min egen kjole. Hvis vi starter op fra, så har vi kjolen sat sammen med to forstørrede sikkerhedsnåle. De hedder skålspænder. Turtle spænder, hvis vi kommer i udlandet. Det var udsmykningen. Her er det et meget bredt brikbånd, jeg har lavet. Så har vi halskæderne hængende. Der skal være 1, 3, 5, 7 eller endnu flere, men et ulige antal. I hvert fald helst 3. Det er den vigtigste, jeg har med som husbro. For jeg har nøglen til huset og til alle kisterne. Den får jeg i det øjeblik, man bliver gift. Han får lov at bestemme over skibet, huset og husholdningen. Det er konens. En saks, det kan man jo ikke leve uden. Det er min udgave af en nåleholder, som er et lille stykke hjortetak. Så skal jeg jo lige have guderne med. Så jeg har en Odin, Thor, men for en sikkerheds skyld, da det er lige begyndelsen af kristendommen, som begynder at brede sig, så har jeg et islandsk kors, som er en blanding af en Odin og et krucifiks. Så er nogle figurer, der er fundet på diverse udgravninger. Den ene i Hedeby, og den anden op på Lindholm Høje, op ved Aalborg. Der er selvfølgelig rav. Det var også blandt andet noget, det vi eksporterede rigtig meget af. Det er en blanding af rav, og så skulle det have været valros eller narval. Det er det ikke, for det er ikke rigtig til at få fat i, så det er faktisk elfenben. Det er lidt snyd. Men de dyreste heroppe, det har været glasperlerne. Vi kunne lave glasperler. Vi kunne ikke lave glas. Men man har fundet adskillige værksteder, blandt andet i Hedeby, hvor man har lavet glasperler af glasmosaikker, man har importeret nede fra Middelhavslandene. I forskellige slags. Der er altid et bælte på, for vi har ingen lommer. Vi har ikke fundet lommer i vikingetøj, de rester, vi har fundet. Så alting skal enten hænge hos os fra skålspænderne eller i et bælte. Og læg mærke til, vi har ikke halskæder på, og vi har ikke øreringe på. Halskæder er kun for mænd. Til gengæld kan vi godt have en til adskillige armringe på. Edsringe. Men ingen halskæder. Jeg har så en sæk nedenunder. En blå, der passer til farven her. Når jeg har mit udstyr på. Og hvorvidt man har lyst til at have det på eller ej, det er helt op til en selv. Vi er ikke tvunget, men vi synes det er sjovt, og det giver i hvert fald noget kontakt til de forskellige besøgende, når vi går rundt i vores udstyr. Jeg er medvirkende i, at vi farver vores beklædninger, de stoffer, vi får hjem. Vi får det hjem i hvidt tilstand fra Kjellerup væveri. Og så farver vi det med planter. Plantefarvning, det er jo noget, man kan gå ud i naturen og hente. Og det vil sige, at det er forskellige former for planter, som kan give forskellige typer af farver. Der er lidt stor forskel på, hvad man egentlig gjorde på daværende tidspunkt i vikingetiden. Nogle kogte de der planter, som bevirkede, at farven var mere klar og tydelig og mere holdbar. Men der har også været nogen, hvor man skulle spare lidt på brænde, fordi normalt i en vikingefamilie, så brugte man selvfølgelig brænden første omgang til smeden. Han skulle sørge for, at der blev lavet navler, sådan så man kunne bygge skibe.
værktøj, også til skibsbygning, men også til husbygning, svær, økser med mere. Så de skulle i hvert fald sørge for at have brænde. Udover det, så skulle man også bruge brænde til madlavning. For lidt at spise skulle de jo også have. Så nogle familier, de kunne måske ikke bruge brænde til blandt andet sådan noget som farvning. Så derfor så gik jeg i gang med at eksperimentere med sådan noget som kold farvning. I første omgang, der brugte jeg noget, som indeholder meget syre. Det kan for eksempel være sådan noget som birk, gerne birkebark eller birkeblade. Det er lidt svært at få fat i, fordi de hænger som regel højt. Men i hvert fald birkebark, og det går fint. Rabarber, eller rettere sagt, skræppeblade havde man jo på daværende tidspunkt adgang til. Og de indeholder oxalsyre. Eller også sådan noget som valnødder. Valnødder indeholder også en masse syre, specielt skallerne, eller de friske blade, eller 1-2-årige små grene, helst i frisk tilstand. De bliver lagt i vand, helst vand uden alt for meget kalk. Det kan være svært for os i dag, men regnvand er også udmærket. Og så får det lov at ligge og fermentere. En fermentering, det er en gæring, og det vil sige, at plantematerialet går i gang med de mikroorganismer, der nu er i stoffet. Og det får lov at ligge, så bliver det sigtet. Alt afhængig af, hvordan temperaturen er udenfor, en uge, 14 dage, er det koldt, jamen så kan det ligge i en måned eller to, alt afhængig af temperaturen. Så bliver materialet sigtet, og det er et fermenteringsbad. Så bliver stoffet lagt i. Er det til mørke farver, så ryger det i sammen med materialet, der er fermenteret på valnødder. Er det til lyse farver, så er det enten rabarber eller birk. Så får du lov at ligge der og gære lidt. Så bliver det taget op, vredet, hængt til tørre. Og så har man i mellemtiden lavet et farvebad. Lidt afhængig af, hvad det er for en type farve, man skal have. Er det løgskaller for eksempel? Når de bliver kogt, de gule løgskaller, de giver en flot gul farve. Er det røde løg, så er man ikke helt enige alle sammen, hvilken farve det giver. Nogen siger, at det giver en lidt grønlig, dusegrøn farve. Andre, og det er så det, jeg har prøvet, har kogt dem med rigeligt med løgskaller. Og det giver altså sådan en let rødlig, ikke lyserød, men lidt mat rød farve. Er det birk, så bliver det også gult. Altså gule farver kan vi sagtens finde ud af at lave. Regnfang også giver også fine, klare gule farver. Der hvor vi har problemer, det er faktisk med grønne farver. Skal vi over i de lidt dyrere farver, så er det sådan noget som rød. Rød eller orange, det er krabrødder. Krabrødderne, de er en busk, der vokser omkring Middelhavsområdet. 2-3-4-årige rødder, der bliver tørret og pulveriseret, og så udblødt i vand til et farvebad. De kan også koges. Skal de koges, så skal temperaturen, hvis den skal være rød, være under 60 grader. Normalt omkring de der 55-56 grader, og så skal det have lov at ligge i hvert fald en halv time til en time i selve farvebadet. Kommer det over 60 grader, op omkring de 90, så får man en flot, klar orange farve. Og det er så samme tur, at man koger krabroden og hælder det over stoffet, som er forfermenteret. Er det blå, vi skal have, så skal vi også ud og handle. Det kan være indigo, som man køber også i udlandet. Det er forholdsvis dyrt, og der skal noget ammoniak til, før at man kan farve med det. Og det er egentlig rimelig giftigt, men det giver en flot, klar blå farve. Vi har også en plante i Danmark, der hedder vejt. Problemet er bare, at det skal være friske blade. Og i forhold til indigo, der skal man bruge 2,5 kilo vejtblade
der svarer til 2 gram indigo. Og det fylder altså meget. Det fylder en sæk på omkring 25 kilo. Altså en 25 liter sæk. Så det er temmelig mange blade, vi skal have samlet i forhold til, hvad vi får ud af det. Vi får også en lidt mere duset, mat farve. Ikke så klar mørkeblå, men en lyseblå farve. Så de ting, dem er vi nødt til at købe os til. Men jeg eksperimenterer, og indtil videre, der går det egentlig udmærket. Men skal vi farve i formidlingen, så er vi simpelthen nødt til at koge det. Have gjort klar, sådan så vi har fermenteret stof til at arbejde videre med. Og så kan vi koge en lille lap, som de så kan få med hjem og se de forskellige farver. Og det gør vi gerne. Normalt så syr vi på det farvede stof, hvilket betyder, at vi bruger selve stoffet, piller tråde ud og bruger dem til at sy med. Fordi vi kan jo ikke få fat i sådan noget som sytråd i de oprindelige farver. Og det har de sandsynligvis også gjort. Vi ved ikke så meget om det, fordi man har ikke fundet ret mange stykker stof eller fragmenter. Det handler om 2-4 centimeter stykker stof. Nogle af dem har været brugt som tjæreklud eller olieklud, og derved er de blevet bevaret, sådan så vi indimellem kan finde, hvordan de har set ud, hvordan stoffet har været vævet, men også frem for alt, hvordan det har været syet. Kystrup her på Fyn, der har man fundet et fragment fra en kjole, hvor man ved, at der har været lavet bisser, men bisserne de er cirka 2 cm tykke i stoffet. Det giver en fantastisk stor vide på selve kjolen. Og det er klart, de får ikke tøj hver dag. Det er forholdsvis dyrt. Nogle har måske kun et sæt, og det skal holde længe. Så de første par år, der er det måske for stort, så passer det måske et par år, og så bliver det lidt mindre, måske, og så går det ellers i arv til andre. Og det kan så ende som pusseklud i anførselstegn til allersidst. Normal beklædning. En pige har en lang særk, går helt ned, næsten til anklerne. Den beskytter. Som regel er tyndt uld. Er man lidt rigere, så kunne det have været hør eller nælledue. Ovenpå har de en selekjole. Er det mindre børn, så er selerne sygt fast. Men er det lidt større, så holdes de sammen af nogle skålspænder. Udover det, så har de altid haft et hovedbeklædning på. Det kan være en nålebundet hue. Det kan være et slag. De har syet af tyndt uld. Det kan også være en kappe med hætte. Er det vinterhalvår, så er kappen med hætte som oftest foret med pels af en eller anden art. Det kan være lam, får, det kan være bæver, eller ræv, eller lignende. Drengene, de har som regel en skjorte, også af tyndt uld, eller af hør, eller nælledue. Så har de et par bukser. Nogen, som regel, er uld. De er syet i en one size model, det vil sige, at de bliver holdt sammen med et bælte, så der er masser af plads i dem. De skal så kunne vokse i dem i endda nogle år. Så har de en kofte på. En kofte, den går som regel til hoften eller helt ned på midt af skinnebenet. Det er lidt afhængigt af, hvor man kom fra. Og den kofte, den er som regel kantet for neden på selve koften og på ærmerne og op i halsen. Og det er simpelthen slidbånd, sådan så man kan pille slidbåndet op, sy et nyt, sådan så det kan holde sig. Udover det, så har de haft en kappe.
Det kan være en skjoldhammerhætte, det vil sige en hætte og en kappe i ét. Og, eller også en lang kappe, hvis det er vinterhalvår. Og den er som oftest holdt sammen med et trefløjet spænde eller en rund cirkel med en nål i midten. Den var meget populær. For mændenes vedkommende, der havde de halskæder, og de havde armringe og fingerringe. Masser af fingerringe, som blandt andet viste, hvilken status de havde. Det var i enten messing eller i sølv. Også alt afhængig af, hvad status de havde. Og så havde de som regel et bælte på, enten i læder eller også lavet af brikbånd. Der var plads til deres svær, der var plads til knive, der var plads til drikkehorn, der var også plads til et ildstål, og så skulle der så også være noget fyrsvamp sammen med en flintesten, sådan som man kunne skabe ild. Altså kunne man jo heller ikke få noget at spise, hvis man var ude på tur. Så det var egentlig deres beklædning. En taske hang som regel også i bæltet til fornødenheder, og så havde de et stykke læder, der var sat sammen, sådan så de kunne have mønter, hvis de skulle ud og handle.